Hun spørger, hvordan børnene har det, når de er i Danmark. Nogle af dem, de kan ikke lide. Hvad var det, de ikke kunne lide? Ja, var det sådan noget specielt? Ja, de snakker om, at det blev drevet af andre børn i de danske Danmark. Børn. Danmark, ja. Især i skolen. Og nogle af dem, de kan ikke lide deres glade forældre. Det er nok meget vigtigt, hvilken familie de kommer hos. Ja, det betyder meget. Ja. Det betyder nok også meget, hvad for en klasse de kommer i skolen. Ja, det betyder også. Man kan jo godt forestille sig, når der kommer sådan en grønlandsk barn der, at de driller. Ja, der er ingen, der snakker om mig, om slåskampe. Ja. Og de snakker om, at de er glade, at de danske børn, de har ikke så mange kræfter. De har ikke så mange kræfter, de danske børn. Karen og Martine snakker om, at de måske skulle tale med nogen, som har været i Danmark før. Og de går hen til Karens storesøster Helene, som har været i Danmark. Den var kan vi ikke være op. Nu er nytår jo. Nej, den var ikke værende. Hvordan var det at være i Danmark, spørger de Karens store søster. For hun var i Danmark for nogle år siden. Vi har nemlig ikke rigtig lyst til at rejse, siger Karen. Store søster Helene spørger, hvorfor de ikke har lyst til at rejse. Og Karen siger, hun har bare ikke lyst. Helene siger, at man oplever meget i Danmark. Og at de måske burde prøve. Martine siger, at hun måske skal rejse. Hun er ikke færdig med at snakke med sine bedste forældre om det. Helene siger, at hun længtes frygteligt hjem, dengang hun var der, og at hun ikke var vant til at bo sammen med danskere. Hun gik i klasse med sine plejesøstre og tre andre fra Grønland, og så nogle danskere. Karen spørger, om hun blev drillet, og Helene siger, hun blev drillet i begyndelsen. Ved danskerne i det hele taget noget om Grønland, spørger Karen. Og Helene siger, at nogen ved en del, men de fleste ved ikke noget. Det er Karens svar. Han spørger, om hun vil rejse til Fredericia, og Karen siger nej. Hun vil hellere rejse til Pamjut sammen med forældrene. Så siger far, at så må hun hellere rejse med dem. Og mor siger, at det tjener ikke noget formål at tvinge hende til at rejse til Danmark, hvis hun ikke kan lide det, så hun kan lige så godt tage med til Pamjut. Martine siger, at hun vil savne bedstemor, hvis hun skal rejse til Fredericia uden hende. Og bedstemor formaner hende og siger, at hun skal opføre sig ordentligt. Hundeslæderne er stadig vigtige på Grønland, både til fiskeri og fangst, og så når det gælder om at komme til de forskellige små byer om vinteren. Og børnene må lære at køre hundeslæde allerede, fordi de er små. Martine og Karen er ude på en tur i dag.
Karen spørger, om hun frøs på vejen, og Martine siger nej. Karen siger, hun svedte, og Martine siger, at de burde ikke bestille andet end at køre med hundens led. Martines mor synes, at hun skal rejse til Danmark. Martine siger, at hun ikke rigtig ved, om hun glæder sig til det. Men mor siger, at hun synes, og bedsteforældrene synes, at det er det rigtige, at hun rejser, for hun vil lære en masse i Danmark. Så er rejsedagen kommet, og bedstemor giver hende en lille gave med til Danmark. To små figurer af grønlandske fangere. De skal minde hende om Grønland, mens hun er i Danmark i 3 måneder. Og vi kommer igen. Martine og Karen bor på Grønland i byen Jakobshavn. Grønlænderne kalder den Ilulissat. De er begge 10 år og skal op i 5. klasse. Hver sommer rejser en del af de grønlandske skolebørn, der skal begynde i 5. klasse, på et 3 måneders ophold til Danmark. Halvdelen af Martine og Karens klasse skal rejse. Det er frivilligt, og man vil afsted. Karen rejser ikke, men Martine skal rejse. Det tager tid at rejse på Grønland. Der er ikke veje mellem byerne, så for at komme til flyvepladsen, må børnene med helikopter, der flyver dem til Sønder Strømfjord. Sønder Strømfjord går de ombord i SAS-maskinen, som skal flyve dem til Danmark. På flyvepladsen findes et stort hotel. Dårligt vejr gør, at man ofte må vente flere dage på fly eller helikopter. Så forlader Martine den grønlandske sommer, og nu skal du høre en grønlandsk kærlighedssang til det smukke land. Kita suara saki wiso ibaramani kita risudut mana nunak suat nasoka wiso ini mingi dengan najidut pangakuci nasungui jika tayok sa tingin
Der er mig endnu, når du andet ting i mat. Alt andet er så rusung i dag. Uma sutna suti maka maka kata sabi ko tanu nang uama. Ta se slugit na kapain. Asani ta se rusung i dag. Ilulissat ligger så langt mod nord, at det er lyst hele døgnet om sommeren. Selvom natten går solen ikke ned. Martine er kommet til Danmark. De første uger boede alle børnene fra Ilulissat sammen på en lejrskole, men nu er de placeret hos hver sin familie. Martine bor i en lille by på Fyn, den hedder Middelfart. Hvor er vi tilbage til klokken 6? Jeg ved ikke. Hvad skulle du lave klokken 6? Til lige huske på prægen. Mm. Så er det sidste gang. Det er vanskeligt at være hjemmefra, ja. Og så et sted, som er så forskelligt fra Grønland. Martine taler ikke meget dansk, og selvom plejeforældrene behandler hende godt, så føler hun sig en lille smule udenfor. På skolen er hun det eneste grønlandske barn i klassen, og i begyndelsen kniber det med kontakt til de andre elever. Hendes grønlandske kammerater er fordelt på andre skoler og i forskellige klasser, for at de skal få lært så meget dansk som muligt på de 3 måneder. Husk så nutid. Det er det, I gør nu, og datid, det var det, I gjorde i går. 7 gange 6. Annie? Det er 42, ja. Og vi tager 8 gange 10. Lone? Det er 80. Og så lige nogle dividerstykker. 63 divideret med 7. 63 divideret med 7. Hvad siger Per? 9. Ja. Og 72 divideret med 8. Per? 9. Ja. Vi tager... Og vi kan tage 42 divideret med 7. Det er svært med sproget. Hun kan ikke dansk nok til at følge rigtigt med i timerne. Ja, det er 6. Og lige den sidste her, der kan vi tage 54 divideret med 6. 54 divideret med 6. Hvad siger I? Martine synes nok, at lærerne går for hurtigt frem. Men de skal også tage hensyn til de danske elever. Det er 9, ja. Det er godt. På Grønland har resten af Martines klasse deres sædvanlige timer, og lige nu har de også regning. Det er Karen, Martines veninde, som får lidt hjælp af læreren. Sådan. Det er på det, ikke? Ja. Må jeg lukke tapperne? Det er det der, Martin. Ja. Så kan vi sætte det her. Så nu er det der, ikke? Det er så også helt cool, ikke? Ja. Som tiden går, lærer Martine mere dansk, så det bliver lettere for hende at tale med plejeforældrene. Hvor meget vejer du?
Også her i Danmark har hun en lille søster, og det er vældig rart, for det minder hende om familien på Grønland. Hun tænker meget på dem derhjemme. Narmik er grønlandsk og betyder nej. Når hun går tur i Middelfart, sammenligner hun med Grønland. Hun synes, man i Danmark har en masse ting uden for butikkerne. Ting, som skal sælges. På Grønland er butikkerne ofte samlingspunkt. Her mødes man og snakker. Gaderne og husene i Danmark er helt forskellige fra Grønland. Martine går ofte til havnen, for her minder bådene og søluften hende om havnen i Ilulissat. Men denne havn er stille. Ikke mange arbejder eller fisker, som hun er vant til. I Ilulissat er der altid liv. Mange lever af fangst og fiskeri. Garn går ofte i stykker, og så skal de repareres. Nogen fisker med line. Og nogen tager på sælfangst. Skoleveninden Karens far er fanger, og i dag skal han ud efter en sæl. Karen og hendes bror Jakob har skolefri og tager med far på fangst. I begyndelsen sejler de rundt og holder udkig efter en sæl. Sælen er et pattedyr, og efter nogle minutter under vandet må den op til overfladen for at puste, og så gælder det om at få øje på den. Der, råber Karen, der har vi en. Men sælen er langt væk. Den ses kun som en lille prik. Karens far skyder efter den, og sælen forsøger at svømme bort. Båden sejler så hurtigt den kan efter sælen. Det sker jo ret tit, at sælerne slipper væk. Men denne gang finder de den. Sælen dykker og forsøger at svømme væk endnu en gang, men nu er de tæt på.
Der traf han. Før i tiden var sælen grønlændernes vigtigste jagtbytte. Men nu hvor så mange mennesker bor i byer, er der alt for mange, som jagter sæl på de samme områder, så der er ikke så mange sæler til den enkelte. Der er heller ikke så mange sæler mere, fordi man stadigvæk i andre lande må jage sælunger. Martine bliver snydt for jagten denne sommer, men til gengæld kan hun se på tv i Danmark og opleve andre ting, som man ikke har på Grønland. Skove for eksempel. Det er fantastisk at gå i en skov, når man aldrig har set en før. På værelset har hun både en kajak og en lille hundeslæde. Den kigger hun på om aftenen, inden hun skal sove. Det er den tid, hun længes mest hjem til Grønland og veninden Karen. Grønland har resten af klassen dansk. De læser i en bog om Danmark. En. Hvad står der der? En. En. Stor by. Der er mange huse. Det er mange. Er der nogen af jer andre, der ved, hvad der står? Mina? Hej. Det er lige før. Meget. Ja, meget. Meget højt. Og det har mange vinduer. Ja, tak skal du have. Hvor stor tror du, den by, Ulla bor i, den er? Det står som. Hvor mange mennesker tror jeg, der bor i den by, Ulla bor i? Det er en stor by. Mina? 2.000. 2.000? Så lidt. Det er ikke ret mange af det. Har de så sådan nogle store huse? I Grønland. Ja, har man det i Grønland? Nej. I godt håb, ikke også? Ja, i godt. Hvor har man ellers sådan nogle store huse? I Danmark. I Danmark, ja. Hvordan tror I så, jeres kammerater har det i Danmark, i Fredericia? Hvordan tror du, de har det? De har det godt, tror jeg. Tror du, de bor i sådan et højt hus, ligesom Ulla? Ja. Alle sammen? Nej. Kun nogen af dem? Ja. Vil du gerne have været i Danmark? Nej. Hvorfor ikke? Jeg ved det. Hvad? Jeg kan så godt lide at sejle sammen med mor og far. Du kan godt lide at sejle sammen med din mor og far? Ja. Ja, det er også dejligt. Hvad siger du, Mina? Du tænkte dig at komme til Danmark? Hvad? Nej. Hvorfor? Det er ikke dejligt. Hvad siger du? Det er ikke dejligt. Er det ikke dejligt? Hvorfor er det ikke dejligt? Hvad? Jeg snakker ikke dansk. Snakker du ikke dansk? Nå. Hvis nu du kunne få din mor med til Danmark, ville du så gerne til Danmark? Ja? Nej. Du vil helst blive her. Hvis nu du var i Danmark, tror du så, du ville længtes hjem? Ja. Hvorfor? Hvem vil du savne? Mor og far og skolekammeraterne. Og skolekammeraterne. Savner du de skolekammerater, der er i Fredericia? Ja. Hvem savner du? Jeg savner. Dem alle sammen? Ja. Ja.
Så skal vi over til nummer 3. Der var også problemer med det. Martines klasse har dansk grammatik. For at finde udsagnsleddet, hvad skulle vi så gøre? Der var et ord, vi kunne sætte foran de forskellige ord. Og på den måde kunne vi finde udsagnsleddet. Hvad var det for et ord? Det er jo også samtidig et udsagnsord. Det siger Henrik. Det var jeg. Jeg, ja. Så kan man jo starte forfra og sige i nummer 3, i den sætning, da John var 12 år, fik han lov at komme med sin barn. Under tiden kniber det for Martine at forstå, hvorfor hun skal lære dansk. Det er jo nemmere bare at lære grønlandsk. Men et af problemerne er uddannelsen. Grønlænderne skal også være chefer for fabrikker og kontorer, og det kræver en god uddannelse. Og for at få den, så kræver det, at man kan læse mange bøger, som ikke findes eller kan trykkes på grønlandsk. Ved at lære dansk, så gør Martine sin verden større, og hun bliver en del af befolkningen i Norden. Og det var ikke jeg, der var. Så må vi altså have fat i noget andet. Så må vi sige, når det ikke var mig, hvem var? Efterhånden, som man nærmer sig slutningen på de 3 måneder, har Martine lært sig mere dansk, og hun føler sig mere hjemme i klassen. Hun kommer godt ud af det med mange af klassekammeraterne, og de hjælper hende med lektierne. Nu er det blevet sidste aften før hjemrejsen, og alle de grønlandske børn og deres plejefamilier er samlet til en afslutningsfest. Det er godt at